Tak fordi vi må komme på besøg her. Velkommen til. Ja, tak. Det er din restaurant. Den har også dit navn. Milke. Ja. Jakob Milke. Det har ligget her i 1000 år, har jeg det som om. Næsten. Ja. Altså, den del af det, der hedder Milke og Hurtigkarl, har ligget her i hvert fald siden 2007. Ja. Så vi nærmer os jo sådan en... nogle lille 20-års jubilæum. Ja, et lille 20-års jubilæum, der ligger ude i horisonten. Hold da op. Og kan det passe, at her, hvor vi sidder nu, spisestuen, jeg ved ikke, hvad det hedder heroppe, er sådan lidt nyere? Ja, ja. Det her er faktisk ikke så gammelt. Vi kalder det, i mangel af bedre, first floor, første salen. Altså, det er sådan en... Det er ligesom en lille lejlighed, 200 kvadratmeters lejlighed på Frederiksberg. Ja, det er en lille lejlighed. Ja, det er det på Frederiksberg, ikke? Ja, det er rigtigt. Det er en studie. Ja, præcis. Ja. Og den har sit eget køkken, og mit kontor ligger faktisk inde i den, uden at man ligesom kan se den. Okay. Så jeg kan ligesom sidde heroppe, og jeg kan bruge køkkenet til at udvikle mad og sådan noget. Og så ligger selve restauranten nedenunder, ja. Og det store lokale eller salen, spisesalen dernede. Ikke? Ja. Så det her, det bruger vi lidt til nogle mindre ting, og til det, vi sidder og laver nu, for eksempel. Ja. En vinsmagning. Men det vil sige, hvis jeg kommer og gæsten aften, kan man så også risikere at få bord heroppe? Ja, eller det kan man også. Ja. Så det er ikke altid, vi har den med, men det har vi nogle gange. Okay. Og nogle gange så lukker vi den af. Hele sommeren bruger vi den faktisk ikke. Så bruger vi den kun, hvis der er et eller andet, vi skal bruge den til. Den opstod faktisk på et tidspunkt, hvor jeg ikke selv kunne få bord nede i restauranten. Så åbner vi ligesom en flanke mere, og så er det blevet lidt nemmere. Klart. Jeg kan se, der står også yoga på døren dernede. Er det noget, I har også noget med at gøre? Det er op ovenpå. Det er ovenpå. Men det er, når du har spist. Det er ikke en del af jeres. Når vi har drukket os igennem dit flight, så skal vi op og lave yoga. Forfærdeligt. Jeg ville hellere have gjort det før, vil jeg sige. Jeg tror ikke, det er rart på bagkant. Fordi du har taget... altså, der er masser af flasker. Ja. Og jeg fik listen i går og kunne godt se, at hold kæft, turen går til Frankrig. Ja, det gør den. Er det helt vildt? Det gør den. Den går faktisk meget til Bourgogne. Den går kun til Bourgogne også. Der skulle være et tema. Ja. Så tænkte jeg, vi tog tema Bourgogne, ikke? Har du altid været sådan en stor vinmand, eller er det kommet, eller har det bare været sådan en naturlig del af maden, eller... Nej, jeg har ikke altid været en stor vinmand. Det har jeg ikke. Og jeg ved heller ikke, om jeg er en stor vinmand i dag. Men jeg går utrolig meget op i det. Ja. Og den passion er kommet... jamen, det har været 25 år undervejs. Okay. Altså, da jeg flyttede til Frankrig sidst i 90'erne, og skulle bo dernede og lave mad, der kan jeg huske, at der fik jeg en ung sommelier til ligesom at blande en kasse til mig. Ja. Sådan som en gang i måneden, og havde fået løn, og de måtte, hver vin måtte koste en 50'er. Altså 50 frank. 50 frank? Ja. Okay, klart. Og der var sådan noget Chateau Simon, hvis du kender det med, altså sådan noget totalt kultisk provencevin i dag. Ja. Det kunne man altså købe for en 50'er dengang, det kan du ikke i dag. Og Pique Saint-Loup og sådan noget, det var på budget, ikke? Ja. Og vi i nærheden, der drak vi en masse sådan hvid rone på en vinbar, der lå i nærheden af. Altså Bocastel drak vi, som var til at komme til, at man kunne købe for penge. Ja. Så vinpriserne... Det er sjovt, det er jo ligesom boligmarkedet, når man sidder og ser gamle vinkort, hvor man bare har lyst til at skrige, at folk køber vin i 90'erne. Ja, lige præcis. Ja. Det er noget, jeg lige har fået lidt af, og så er det ligesom udviklet sig, og så er det selvfølgelig blevet en stor del af den måde, vi laver mad på her på restauranten, det er, at maden og vin, ligesom, det gør de selvfølgelig alle steder. Vi bilder os ind, at vi har en særlig måde at prøve... Vi kan fx godt starte med en vin, og så bygge retten ud derfra. Det er der ikke så mange restauranter, der gør længere. Og det samarbejde, jeg har med sommelierne her, José og Thomas, og der er flere indover, hvor det ligesom er en samtale om, hvordan retten og maden, den skal fungere sammen. Og det betyder, at når vi lykkes, så lykkes vi ret godt med at sætte mad og vin sammen. Ja. Så det er ikke bare maden, det er det samlede udtryk. Ja, fordi vi må lige nævne, altså honorable mention, altså din sommelier, José, fantastisk altså person ja, at have gående her. Kom for maden, kom for vinen, kom fandme også for ham, vil jeg sige. Jo, men jeg vil sige en gang imellem, at det skal ikke tage noget for ham af. Men der er faktisk mange dygtige sommelierer og vinkyndige omkring ham. Men det er som om, at der er et eller andet ved hele hans sådan lidt Javier Bardem-agtige attitude. Man forestiller sig, at han kommer med den der gasflaske. Ja. Hen er trækkende hen af jorden, og så er klar til at blæse hovedet ud af det. Ej, han er fantastisk, og han er en stor performer og mega kyndig inden for vin. Og det er næsten sådan som et... det er sådan et følelsesmæssigt tilgang til vin. Ja. Så han er en særlig type, og jeg har lært meget af ham. Jamen, jeg tænker, at det er jo også altid det der fedt ved at snakke med nogen, som bare kan det hele på fingerspidserne, fordi det er så mange facetteret, og det kan gå i mange retninger. Og selvom nu har vi bare valgt kun Bourgogne, og hvad er der? Fire hvid, to rød måske? Ja,
så er de jo ret forskellige alligevel. Ja. Selvom vi er inden for, altså sådan, hvis man ikke lige har været der geografisk, altså det er jo ikke et kæmpestort område, det her, vi taler om. Alt inden for 50 km. Ja, det er vel næsten lidt large. Skal vi starte med første? Tænker vi starter herovre, ikke? Lad os gøre det. Ja. Chassin-Montrachet. Det måske, hvis man ikke kender særlig meget til vin, noget man har hørt. Ja. Kunne jeg forestille mig. Mm-hmm. Som en slags fin vin. Så når du, alt afhængig af, hvilken vej du vælger ind i Bourgogne, så kunne det, hvis du vælger det hvide, den hvide vej ind i Bourgogne, så er det første kommune, du rammer. Sådan. Det er Chassin. Ja. Og det er det så marken Morgeau, som er en første krymark. Og det der er sjovt ved Bourgogne, hvis man ikke er så meget en idé, det er, det kan man så finde en række andre producenter. Det er jo sådan lidt indspist familie halløj i Bourgogne, så man forestiller sig lidt, at med hver generation, så bliver markerne og rækkerne delt op imellem. Nej, for eksempel, vi er tre søskende i min familie, vi arver af mor og far, der er én mark. Vi har tre rækker, ja. Det vil sige, at I får en række hver. Okay. Som udgangspunkt, ikke? Ja. Og når I får børn, så... Så den halv række hver. Ja, og så begynder det ligesom at komme derned af, ikke? Så det bliver smallere og smallere. Ja, så man kan jo så finde nogle af sine... de producenter man godt kan lide, som så også laver Morgeau, hvis man vil gå til den efter at finde den mark, man godt kan lide, hvis det er det. Ja. Og så er der så flere producenter. Man kan også finde en producent, og så finde ud af, hvilke marker den person så laver. Ikke? Men det er sådan meget burgundisk. Ja, fordi det er jo, tror mange sidder, når de både skal vælge vin nede i en butik, eller hvor fanden man handler sin vin, eller på en restaurant. Det der med sproget omkring det. Altså, hvad er det egentlig, jeg godt kan lide? Så hvis man kan komme hen til, jamen, jeg kan godt lide den stil, de har i det her område, eller hvis man kan komme helt ned på at sige, at den her producent, altså så er man jo ret langt, tænker jeg, og så er det jo der, hvor jeres sommelier altid kan hjælpe, fordi hvis de bare får tre stikord, så er man jo ekstremt langt i, okay, så er det her, og så kan vi finde alt muligt, der passer til. Ja, og det, ja, for mig handler det i højere grad om producenter, end det handler om marker, ja. Hvis man skal sige det på den måde. Det er virkelig der, jeg synes, der ligger noget, det er de producenter, der kan få... det bedste ud af vinen. Men det næste lag, det er så for mig terroiret, som Bourgogne er jo utroligt kendt for, det er, der er det jo så, at de forskellige marker og ekspositioner foran til solen og sådan noget gør, hvis du kan lide vin, som bliver holdt i Chassagne, bliver holdt sådan stramt og stringent og ikke bliver for volumøst. Nej. Så er der så nogen, der er bedre end andre. Klart. Ja. Så... Jamen lad os give det et skud. Altså strålende glas hvidvin. Mm. Måske lige næsten til den lune side. Ja. Enig. Hvad skal man have sin hvidvin på? 12, 13, 14 grader? Altså, hvor du opbevarer den? Jeg drikker den. Altså, når den kommer i glasset, så det kommer lidt an på dagen, ikke? Altså, hvis det er sådan en dag som i dag, hvor der er sådan lidt lummert. Der er lidt lummert. Der er i hvert fald lummer stemning i den trøje, du har på herinde, ikke? Men... Helt vildt. Og det er umuligt også at tage tøj på udenfor. Altså, præcis. Så dårligt. Så der, bare det, at du hælder den op i glasset, et stort glas, og ikke særlig meget, så stiger den et par grader. Ikke? Så det er... Bourgogne er der mange, der drikker for koldt. Okay, man drikker det simpelthen for koldt? Ja, det tror jeg. Der er mange... Altså, i mit vinkøleskab, der ligger det ved 5 grader. Hold da kæft. Men det er, fordi det er opbevaringstemperaturen. Ja. Alle de røde ligger ved 14 grader. Ja. Og så er det fugtigheden. Derfra, ikke? Det skal selvfølgelig ligge med plus 50. Spidst. I fugtighed, vil jeg sige. Og så, hvis det bliver for højt i forhold til det, så skal du til at filme alle flaskerne individuelt, fordi så falder etiketterne på et tidspunkt af, hvis det bliver for fugtigt. Men ideen er ligesom, at nogle af de her bourgogner, jeg kan godt lide, at de kommer lidt koldt i glasset. Ja. Og så man lader dem udvikle sig. Hvis vi skal sidde nu som nu og sidde og drikke det, hvis det var til en ret, så skulle det være... Fuldstændig perfekt, når den kom i glasset. Fordi det er nu, vi skal bruge den, det er nu, den skal smage godt. Men det er klart, at hvis man tager den ind på bordet, og man skal sidde en aften med det, så hælder det for koldt, for det er svært at sidde og køle den i glasset. Eller hvis vi skal drikke en flaske, så det der med, at den har måske lidt kold lige til starten, og den så får lov til at få lidt mere temperatur. Og så trækket kan også være, at man bare lige hælder en nips op. Ja. Det lærte jeg en... det er ikke fordi, jeg siger, jeg ved ikke, om han var alkoholiker, men han var meget nede på en bar, der hedder Eiffelbar her i København. Han sagde, man skulle altid bare bestille små ølglas, og så bare hælde en lille smule op i sin flaske øl ad gangen, så man ikke ser, hvor meget man drikker. Nej, det er klart. Så smart, så kan de ikke sidde der og tælle. Så nøjeregnende. Er det her sådan en klassisk smag for Bourgogne? Det er det vel, altså. Mm.
For mig, for Shazania, at gulden er lidt mere syre. En lille bitte smule, altså lidt mere stramhed. Den er sådan den bliver lidt fed. Lidt barmse, det er også overgangen. Ja. Og bliver sådan lidt brug vingummi i munden, ikke? Det smager dejligt, det er ikke det. Ja, og du kan sådan mærke, at det sådan trækker, ja, trækker væske til munden, at det sådan sidder i gummerne, der er stadigvæk syre indenunder. Det vil måske være bedre til mad, altså i stedet, ja, for bare at sidde og hamre. Helt stensikkert. Ja. Jamen prøv at høre, skal vi kaste os videre? Ja. Prøv at, vi tager næste levende. Vi er ved samme sted, ikke? Cézanne Montrachet, ny producent. Yes. Ja. Som jeg faktisk ikke kender. Nej. Så det er skidespændende. Ja. Vi prøver, så lad os da bare få hældt op. De må være i familie med, de hedder Gagnard, så kan man altid finde ud af, at så er de nok i familie med Fontaine Gagnard, som er en anden producent. Det er jo det, det skal man så lige have sig for øje, for det har jeg altså dummet mig på et par gange, det der med, at man tænker, yes, nu har jeg lært en god producent. Ja. Og så kommer man ind, så ser man på kortet, gud, det står lige der, det tager jeg. Det er så fætteren. Det, ja, eller fucking en eller anden, der stod i opvasken hos dem en gang, altså man har taget efternavnet. Der går lidt... En opvasker fra Noma har åbnet en ny restaurant-agtig i det. Ja. Så det skal man nogle gange lige have tungen i munden. Det er ikke altid, det er det samme. Bare fordi de hedder det samme det efternavn. Den er reduktiv. Prøv lige at forklare det. Jamen, den har sådan næsen, du kan næsten mærke, den er sådan, der er sådan en gas, den er sådan en lille smule, den giver ikke lige så meget, som den anden gør. Nej. Og det er nogle gange, så skal man lige have det rystet lidt af sig, og den har sådan... Det er en måde, vinen udvikler sig på. Ja. Nu har du også bedt om, at alle vinene blev åbnet inden. Er det noget, man bare skal gøre med sin vin, når man skal drikke dem? Eller er det sådan lidt afhængig af, hvad det er for noget? Eller hvad tænker du? Jamen, jeg er glad for, at du spørger. Ja. Det, mange spørger i indbakken. Her i huset, der åbner vi jo vinen, ja, altid efter When Wine appen. Det ved jeg slet ikke, hvad er. Er det en app? Det er noget, vi begyndte. Altså, det er sådan en... Det er sådan en holistap, det er sådan en biodynamisk, om det er bladdag, roddag, frugtdag, så det er sådan en månekalender i princippet, ja, som har med vin at gøre. Ja. Så hvis det er roddag, nogle af de svære dage, hvor vin ikke kommer så direkte ud over stepperne, som den kan gøre, så åbner vi dem typisk om morgenen. Hold kæft, jeg har mange spørgsmål til det her. Har det noget med den dag, vi sidder her at gøre, eller har det noget med vinen at gøre? Det er noget med månen at gøre. Ja, tak. Så det er... Så i dag er en bestemt type man dag. Skal abonnere på biodynamikken som sådan altså første skridt i det her. Men det kan man bare gå i gang med at abonnere på. Ja, ja, det kan man bare gøre, ikke? Ja. Det, der ligesom, det er ikke fordi, at der er nogen her, der sådan er jo helt vilde med det. Vi kunne bare smage en forskel. Ja. At vinen smagte forskelligt. Og så prøvede vi at teste, uden at, ligesom at holde øje med, om det var det ene eller det andet. Ja. Og så holdt den stadigvæk. Okay. Så hvis jeg for eksempel skal lave en middag derhjemme, ja, så kan jeg godt finde på at sige til min hustru, jeg synes, det skal være torsdag. Og så siger hun, er det ikke federe med en fredag? Ah, jeg vil helst torsdag. Okay, det forstår hun så ikke lige. Men det er så fordi, at vindag, for mig er måltid, det er jo det vigtigste af vinen. Ikke? Klart, ja. Og der er sådan lige marginalt bedre vindag om vindag. Torsdagen, end der er om fredagen. Okay, det er jo ikke en plug for det, men det er kæmpe plug for det her. When wine, og det jeg plejer altså ikke at endorse noget som helst. Jeg skulle have endorset downloader. Ej, hvor godt. Og jeg tror, du kunne mærke forskellen. Men det vil sige, I simpelthen åbner vin, ja, efter, hvornår det burde være en god dag for om det er, lige præcis, ja, om det er en svær dag for vinen, eller om det er en bedre dag for vinen. Ligesom, du kan bare dele det op i to. Så hvis det er frugtdag, ja, så er det bare åben og kør. Og så smager vinen. Altså har det bare meget nemmere. Man burde have sådan en app også til sine børn. Altså er, ja, en øvedag, ja, eller en god dag? Øvedag, ja. Så prøver man at holde sig lidt i baggrunden. Så får de bare lov til iPad, ja, og slik og kør. Og på de gode dage, så kan vi ligesom godt, ja, køre noget ekstra matematik. Nå, men lad os prøve den her. Det her er mere mig. Ikke at det er jo er min kasse. Jeg synes, den er mere sådan ren, stringent i smagen. Den holder også lidt samme stil, når den er i munden og bagefter. Ja. Virkelig syredrevet, ikke? Jo. Der er virkelig... Helt vildt. Jo, og hvor jeg kan sagtens se, at den kunne fungere til noget mad, men man kan også bare... Ja. Lidt smule moden på samme tidspunkt, og så sådan samtidig super ren og syredrevet. Er det samme årgang? Yes, den der 21 begge lige. Ja. Og nu sagde du, at den anden... Ah, det er også lidt med årgangen. Er der et sted, hvis nu man ikke lige kan på fingerspidserne, om 18 var en god årgang, eller 21, eller kan man slå op et sted? Ligesom? Spørg Google. Ja. Ja, spørg, okay, Google. Det er ikke sådan noget... Altså,
vi er næsten ud over, om hvorvidt... At det er ikke en mavefornemmelsesting. Nej, om det er en god eller dårlig overgang. Om 15 er en god eller dårlig overgang. Altså, det er... Selvfølgelig kan man altid finde ud af, hvem man abonnerer med, hvem man... Ja, der er nogen, man deler mere. Er det pakker, man gider at lytte til, eller er det nogle mere fornuftige mennesker, ja, for eksempel, ikke? Der vil der være noget, men grundlæggende, så kan man sige, er man til 14 og 17, så er man måske ikke helt til 21. Eller du ved, man kan sige, okay, de der lidt strammere, lidt tyndere vine, eller vil man gerne have noget, der er varmere vine og sådan, ja, mere fyldige vine? Ej, det er altså en dejlig vin, den her. Så er det jo en super lille overgang. 21, fordi der var noget frost, der ødelagde, eller ja, noget biler, eller et eller andet. Det bliver vildere med det der. Ja, det har jeg også hørt lidt rygte om. Det går, vi slet ikke har tid til at gå ind i den snak, men at vinområderne jo også kommer til at rykke sig, hvad der kan hvad, fordi at temperaturerne bare ændrer, ja, sig hen over de næste år. Og det må man bare sige, det er godt for Møn, eller Falster, eller... Kom i gang med at plante noget, og køb nogle årgange. Køb Møn. Ja. Nå, dejligt. Vi kører videre. Vi kaster os hovedkulds videre. Men hvordan har du så tjekket det? Er det en okay vindag i dag? Nej, jeg har slet ikke kigget. Okay. Fordi jeg har været så... Og det er spændende. Skal vi... Det kan godt, altså. Skal vi kigge? Altså, hvis jeg går ind her i mit feed, så ligger den som den første. Det er den mest brugte. Ej, hvor godt. No. Oh, så, okay, så det er ikke en vindag? Nope. Og for satan. Desværre. I morgen? Ja. Der kan du simpelthen bare starte fra morgenen af, og så bare pløje igennem. Det har jeg i morgen. Jeg har et møde med Vækstfonden kl. 10. Ja. Og så efter kom det, til det lidt. Ja, og så efter det bare slå, ja, sig løs. Du har i hvert fald til kl. 12, ikke? Nå, okay, så det er også på dagen. Ja. Ja, gud, man skal starte. Eller jeg kan starte i nat. Ja. Midnat. Hvis du bare tager sådan en lang bender, så går direkte til møde med Vækstfonden. Men det kan så have nogle andre implications. Okay, det er jo fantastisk. Nej, nu skal vi heller ikke snakke mere. Men lørdag, okay, lørdag. Det er frugtdag. Der bliver det nemt. Men det er sjovt, hele den der snak om økologisk, biodynamisk natur. Altså det er jo som om, det er, også fordi det er København, der har det fyldt helt vildt meget. Og nu er det som om, nu er det lidt fundet et eller andet niveau, hvor nu er det måske mere, som du siger, hvis det smager godt, smager det godt. Ja. Altså, ja. Det behøver ikke at være super religiøst. Nej, der er jo meget, den behøves man måske ikke at sidde og rulle ud her, men der er jo sådan nogle rimelige... Der er nogle årsager til, at det har været sådan, som det har været med hele det der... Den kæmpe store trend, der har været, ja, især i København. København har så været, den bredt altså sig lidt ud, ikke? Nærmest. Fuldstændig. Ja. Fuldstændig. Og det er jo... Jeg kender jo også en masse mennesker, som... Gamle venner, som ikke har gidet at bruge så lang tid på at sætte sig ind i vin og finde ud af, hvad de gode og de store... overgangen fra Bordeaux, venstrebred mod højrebred, ja, altså, hvor de simpelthen synes, det er så kedeligt. Jeg holder bare kæft, det der. Og men de, vil jo, de har ligesom også fået et job, hvor de synes, de skal tage ud og drikke et godt glas vin, og på en eller anden måde vil de gerne have lidt af den der. De gider ikke være de dumme. Nej. Så de gider ikke at falde ind i den klassiske, traditionelle vinvej. Men de har så fået mulighed for at gå med hele den der frie vinbølge, ja, hvor du ligesom kan købe ind på et alternativ, hvor at holdbarheden på vinen er ligegyldig, og hvorvidt den kan gemmes, er ligegyldig, men det handler, der er stadigvæk en eksklusivitet i vinen. Ja, ja, for dem, der er så til det. Jo, ja, det er det. Så bliver det jo en helt... Altså, præcis, den er georgisk og har ligget i et lærfad, ja, og den er mega svær at få fat i, og den kan et eller andet. Den er uden svovl og alt muligt. Jeg forstår det udmærket, og det er fedeste måde at sådan bare lave sådan et kæmpe ram ind i siden på konventionel vin. Ja. Er nogen, der vil prøve ligesom at lave noget helt andet, for alle dem, der ikke gider sig selv ind i det. Jo, man kan sige, der er jo også meget ved den måde, man dyrker vin mange steder, som også er lidt fucked up. Jo, altså det er det. Med kemikalier og ja, altså alt muligt, så, ja, så det er klart. Men der er jo mange, når man kommer op i den her type vin, som er helt klart i den gode ende. Ja. Altså, det går jo ikke bare hælde en span round up ud over det. Nej, men der tænker jeg altid tilbage på min god gamle ven, Søren Viuf, ja, som det første. Ham med sparsene, ja, som i mange så sygt år bare var blevet ham. Prøvede på at lade være med at blive økologisk. Ja. Altså han forsvurte det. Nu har jeg ikke talt med ham om det de sidste par år, men jeg tror, at han er blevet lidt økologisk. Men det, han egentlig helst ville, ja, det var at få lov til at være bundemand, ja, og forholde sig. Altså han kommer ikke sovende til noget som helst. Han kravler rundt med sine knoldede hænder og graver alt muligt underligt op af den der sandede jord ude i Lammefjorden. Så han er en rigtig bundemand. Jeg har stor respekt for ham.
Men han er også en bundemand, der siger, at hvis jeg skal bruge et eller andet her, ja, kemisk, til at ordne det her, så er det det, jeg skal som bundemand. Det er ikke synd for naturen eller dårligt. Nej, hvis man er målrettet. Og, altså det er ved, i hvert fald ikke, hvis nu naboen var økologisk og brændte rundt med sådan nogle dieselslugende dampere til at tage deres ukrudt imellem vinstokkene. Så ville jeg hurtigt finde ud af at sige, jamen Søren har jeg meget mere tillid til, men det er sjældent, at de der snakker bliver så nuanceret. Ja, det bliver så konventionel vin lade, som man for eksempel gør i Bourgogne, hvor at, uden at man kan tale helt generaliseret, men hvor mange producenterne i princippet ikke er certificeret, men arbejder, det jeg har set, arbejder med pløjer med hest og sådan noget, ikke? Jamen der har du jo sådan set nogen, der ikke er certificeret økologisk eller biodynamiske, men som arbejder virkelig fornuftigt med tingene alligevel. Ja, for hvis man siger til sådan nogle partner inde i Deloitte, at nu kommer der altså noget biodynamisk vin, og så vil de sige, altså korsets tegn, det skal vi ikke, og så hæve en DRC op, så vil de jo godt have den alligevel. Ja, ja. Altså, ja, ja. Så det er jo også, hvordan man pakker det ind. Ja. Og jeg synes, der har været nogle år, man skal ikke nævne nogle af mine yndlingsrestauranter, en af de restauranter, jeg har nyttet at spise allermest på i København. Ja. Det var den største overvindelse for mig, det var faktisk at drikke vinen. Ja. Jeg elskede maden. Altså, jeg synes virkelig, det er nok det sted. Kunne du ikke bare købe flasker? Hvad for noget? Kunne du ikke bare købe flasker? Det prøvede vi også. Okay. Altså, men det var også svært, men det var virkelig en kompromisløs vinstil, de havde i mange år. Og jeg vil så meget... Jeg har en baguette, men det... Du kan få den bagefter. Det smager dejligt, det her også, vil jeg sige. Ja? Nu, vi, nu bliver det lidt mere sådan... nu kommer lidt mere parfume i næsen, ikke? Og prøv lige at fortælle alle os nye vinmennesker. Det hedder stadig Montrachet. Det vil sige, det er samme område, men nu er det så Poligny. Så vi har rykket os lidt fra Chassan. Nabokommunen. Ja. Vi er på vej til at indtage Bourgogne. Ja, og vi har kørt videre i bil. Præcis. Elbil, klar. Og vi kan simpelthen kigge fra Chassan over Poligny. Det er jo to små landsbyer, som ligger lige ved siden af hinanden. Og hvor nogle af dem, der ligger allermest over i den ene side af Chassan, ligger jo klods op af dem, der ligger op til dem i Poligny. Ja. Så det er sådan virkelig... en gang imellem kan det være svært jo også at blinde, hvad der har været, ikke? Men det her, det smager faktisk fuldstændig af klassisk Poligny. Nu begiver jeg mig ud så langt ud på 10 meter ved dem, at man kan bare spole, hvis man ikke orker det. Jeg synes, det her smager sådan en lille smule mere kalket. Sådan lidt mere, hvad skal vi sige, stenet. På, altså, ikke stenet, det lyder sygt. Men der er sådan et eller andet, metallisk er helt klart et forkert ord, men strammere ved det, end det andet. Mm. I min mund. Ja. Men man kan ikke sige noget forkert, når det kommer til vin. Det er ligesom en åben modus på journalisterskolen. Man kan bare skyde, så kan man bagefter stille sig hen og tænke, hvad fanden havde du forestillet dig med det her? Jamen, kan man sige noget om det her område så modsat til sand, når det er så tæt på hinanden? Eller er det bare, det er to byer? Nej, altså det er jo de der, altså begge kommuner har den der høje kalkprofil, altså det der med ligesom at knuse en vitaminpille, det der sådan ligesom sætter sig syre, citrus i... altså, jeg synes måske, at Poligny har sådan en lille bitte smule mere parfume, også hvor at Chassan bliver sådan lidt mere kasset i syren. Altså, jeg elsker begge kommuner, og jeg tror, at jeg var vildest med Poligny før i tiden. Jeg tror faktisk, den dag i dag, der er nogle af mine yndlingsvine, de er fra Chassan. Altså, Poligny tror jeg, at mange vil være en større kommune. Ja, kan man sige, at der en, der ligesom er... det er svært. Den fine. Det er svært, fordi det er meget... Altså, så der... Meursault er det jo også, altså for nogle af Meursault, det er jo de fede hvide vine, der kommer derfra. Så hvis man er til den stil, og det er jo alle tre kommuner, det er ligesom at have tre børn. Ja. Det er det jo. Altså, de kan noget forskelligt. Er det er, jeg er fandme ked af at sige det, men den ene er sjov, den anden er klog. Lige præcis. Ja. Er der. Ser godt ud. Helt klart. Oplagt. Godt at sammenligne til vin med sine børn. 2023 sagt, men man kan også se det her over et glas vin, ikke? Hvad synes du, den her, i forhold til den, vi lige har drukket? Jeg kan bedre lide det her. Du bedre lide det her? Mm-hmm. Hvorfor? Altså, for det første, så tror jeg, at vi her er en kommunevin. Så det her, det er en større vin, vi drak lige før. Altså, de to andre vine har været Premier Cru-niveau. Ja. Det her, det er kommunevin. Ja, det vil sige, at de er et niveau oppe i princippet. Det vil sige, at det er enkeltmarks vine. Så man ved, den det er ene fra var mark, og... Maltrois, og den anden var Meursault. Ja. Og det her, det er kommunevin. Den er blandet. Ja, så der har de kørt rundt med nogle fader og hentet nogle De har taget det derovre tilbage fra, hvis han, nu kender jeg ikke producenten, men hvis han lavede Meursault og Maltrois, så havde han taget det, der ligesom var til års derfra, og kommet ned i en cuvée, og så han sagde,
det her, det er min hvidpyni. Ja. Men jeg kan godt lide stilen. Ja. Her. Meget dejligt. Så hvis den her, den var i Premier Cru-niveau, så tror jeg, den ville stå godt op imod de to andre. Ja. Men altså, jeg kender ikke de her producenter så godt. Jeg synes, de er spændende at smage. Ja, meget. Dejligt. Og den skal ikke være varmere nu. Nej, lige præcis. Skal vi tage sidste, ja, sidste hvid? Yes. Og så, som du nævnte, så er det Mason. Ja. Og noget lysere eller klarere i farven. Og det er det faktisk en producent, jeg kender en lille smule. Ja. Og en anden årgang. Nå ja, vi hoppede fra 21. Kan vi sige noget om 19 årgangen? Ja. Kan det passe, 18 var en lortårgang? Ja. Godt, for det synes jeg, det er ligesom, det er sådan vedtaget. For mig. Ja, jamen, den har jeg også hørt. Og især i de hvide vine, fordi at, de mangler syren. Ja. Og syren for, det er en varm årgang, det vil sige, hvis den havde haft en masse syre oveni, at den var så udviklet og havde så meget rig frugt, så kunne man sige, her er der så en, især på de røde vine, virkelig en årgang, der gemmes. Men jeg synes bare, alle de vine, vi drikker, og alle de vine, vi smager fra 18, de bliver sådan ligesom, de mangler ligesom den der nerve, ja, okay, som de skal have, ryggraden i vinen, ikke? Ja. Der er 19 bedre, men... Er det ikke en... Nej. Det er ikke den bedste. Jeg synes, de årgange, der har været, det er måske lidt kontroversielt at sige, jeg synes, de sidste par, altså 1920-21, jeg synes ikke at rigtigt, der er noget, der sådan virkelig... Hvor du tænker, det... Jeg synes mere, det er spørgsmål. Lige præcis, jo, det bliver jo så nødt til at gøre lige, fordi der er så lidt af det. Klart. Men det er stadigvæk ikke... Altså 14 har jeg været helt vild med. 17 synes jeg også, det er sjældent, man åbner noget i 17, der ikke bare smager godt. Ja. Men det er igen, altså det er præferencer. 10, fantastisk. Der er sådan nogle... Man savner lidt, at der kommer en årgang med noget mængde i, som har de rigtige betingelser for at lave god vin. Det er som om, der bare bliver mindre og mindre. Ja, i hvert fald... Men det er også, fordi de... Gør det, altså holder det, og prøver synes, at hype det? Eller jeg synes det... jo, det er tit, jeg har været på Bourgogne mange gange og smage vinen, og jeg synes altid, at de klager deres nød over, hvor forfærdeligt det er, men det er meget, på en ligesom eller anden måde, de virker hjemme. Meget upåvirket af det. Altså på en eller anden måde, så virker det ja. Som om, at de har det hele på deres... Og når jeg så får fakturen fra dem, så kan jeg sige, at okay, 40% er det for sidste de klarer sig i hvert fald, ikke? Klart. Spørgsmålet er, hvad der sker på sigt, ikke? Er det stadig en kæmpe ting, det der med, at kineserne opkøber alting i Bourgogne? Ja. Og det ligesom holder nogle priser, ja. Eller skubber nogle priser ja. Opad. Ja. Og så kan man sige, så er der også det der med, at man kan sige, noget af det der skete i sidste år, at nogen har prøvet at tage vinstokke, det har man sikkert gjort i mange år, og ligesom flytte det andre steder hen ja. Fra Bourgogne. Ja. Kan man det? Altså, giver det noget, eller vil det komme så meget an på det jord, og det område, det står i, at det er skideligegyldigt, om de vin har stået i Bourgogne. Er det mere sådan en storytelling-ting? Altså, hvis man skal tale om det på den korte måde, så vil jeg sige, at det, der er så helt usædvanligt ved Bourgogne, det er jordbundsforholdene, traditionen, der har været dernede, og det med de, lige præcis at de her to druer, som er Pinot Noir ekstremt ekspressive. Ikke? Det er der ingen, der nogensinde har lavet andre steder, hvis du spørger mig. Men... Jeg kan mærke nu, at jeg bliver højere og højere grad taget ved næsen af noget, der er lavet i USA. Ja. Og jeg har virkelig været sådan en, der virkelig sådan har hadet, lovet, set ned ja. På alt, hvad der er amerikansk Pinot ja. Og amerikansk Chardonnay. Altså, jeg synes bare, det har været så, men jeg bliver blindet med det ofte nu, hvor jeg sidder og har store fornøjelser ved det, og så lige pludselig er det sådan lidt, Og så har vi så haft nogle arrangementer her med nogle bønder deroverfra, eller nogle vinhus deroverfra, hvor jeg bare har haft lejlighed til at smage hele rangen op mod hinanden, ja. Og hvor du virkelig kan smage terroir. Ja. Og det er det, jeg altid har manglet ved de vine, det er at kunne smage terroiret. Det synes jeg, man kan bedre nu. Ja, jeg tænker, som klimaet og som også teknikkerne og folk fra Bourgogne, som man ikke har råd til at være der, og som du siger, så går det af, så må der også være nogen, der tager noget med og begynder at placere sig andre steder, hvor det er måske lidt mere til at komme til og lykkes med det, og som klimaet så også ændrer sig i Bourgogne, men så... Hvis der bliver ved med at være overgang, hvor man hele tiden bliver ved med at sige, det var en dårlig overgang, det var en overgang, der var klimaet ringere, altså, så må niveauerne også nærme sig hinanden, men det er klart, der er noget, man køber også ind i en eller anden kultur. Ja. Altså, det der, man kan jo se det, når man står nede i et supermarked, altså, så hedder det jo, der står simpelthen de forskellige områder i Frankrig, og så hedder det bare, altså, old world, og så other world, altså, new world, alt det dårlige. Det er så sindssygt. Og der har vi jo sådan lidt besluttet os, når man, det er det gode, det er det gamle. Men det er altså også sådan, at det gode i USA,
det er ved at finde nogenlunde den samme prisbalance, ja, som i Bourgogne. Så det, det går lynhurtigt derovre også med, ja, at vi har ikke noget vin, og der er ikke mere tilbage. Altså og, det nivellerer ligesom. Ja, altså, det, ligesom, det, det er desværre, at de også gode forretningsmål. Vand i nogen. Ja. Hvad siger du til det her? Det er sådan en lille smule mere krudtet. Ja, altså det, det, igen, smager, det er igen det der en lille bitte smule reduktion i det, eller sådan reduktiv. Men jeg er enig. Og det smager rigtig dejligt. Og så har den sådan en lille, lille bitte vulgær sødmøde på spidsen af tungen til allersidst. Ligesom om, at der i det der glas, der lige ligger to sukkerkrystaller lige til allersidst. Ikke, altså vinen er syrlig og stram. Nej, ikke på sådan en forbudt måde, hvor det er bare sådan, sådan en skæftfuld i. Der er bare sådan en eller anden kompleksitet i den, som jeg godt kan lide. Altså, det smager virkelig dejligt, det her. Helt vildt. Ja. Jeg har aldrig besøgt, nej, men det vil jeg gøre. Det er sådan, det er der, jeg piker på min, mit barometer og rose noget og ja, endorse noget. Ikke? Det er det, du vil ned og besøge. Jeg vil, ja, jeg så vil kaste et besøg efter dem. Og så er der jo så nogle af dem, hvor det kan man bare glemme alt om. Ja, jeg vil sige, du må have gode connections. Det går faktisk meget, ja, godt, synes jeg. Og jeg tænker, hvis man bare kommer rullende i sin Fiesta og bare banker på, så er det ikke totalt os alle sammen. Og de er også det eneste sted, hvor du kan heller ikke rigtig købe dig ind. Nej, nej. Så de er ligeglade med penge. Nej. Men de er næsten lige så selvoptaget, som kokke er, i deres egen idé om, at de er skabere. Næsten. Og derfor så kan man sige, at vi kan mødes i sådan en eller anden form for selvoplæsthed. Ja. Bourgognebønder og kokke. Hvor fede kokke. Så det, jeg har altid følt mig meget velkommen der. Ja. Og det er fandme et sjovt sted at være. Altså det der med at opleve, hvor småt det er, og så at man kan blive ved med at hæve producenter ind, som man aldrig har hørt om, ja, på det her lille, ja, bitte område. Ja. Og gode oplevelser med meget af det. Lidt høj alkohol, men det er fint. Jeg kan godt lide det. Jeg kan mærke, at der bliver mindre og mindre, jeg hælder ud. Det kan jeg også se over i dit glas. Ja. Eller så bliver jeg bare mere. Det er sådan, om to timer, så sidder vi her og direkter fra børnehaven, og ja, fuck, hvad sker der? Nej, der er lang tid. Der er lang tid. Jeg har fundet ud af, at de lukker fra 17:30. Det er helt altså, ukonventionelt. 17:30? Ja, det er meget kontroversielt. Du har valgt 6 bourgognevin, og nu tænker jeg, at nu vil jeg lige prøve at tage noget med os, som så ikke var bourgogne. Så jeg har også en hvid, og det er mere, ja, inden vi kaster os over rød. Ja. Skal vi så ikke tage den hvid, det synes jeg, så vi ikke ødelægger? Jo. Det var mere, nu snakker vi om det her med bourgogne, og det er også blevet dejligt dyrt, og der er alle mulige mennesker, der siger, at vi laver noget i den stil. Så nu har jeg prøvet at tage et par flasker med, som er lavet bogstaveligt talt på den anden side af jorden, men af mennesker, som er oplært i Bourgogne og med nogle druer, som man også elsker der. Og det er ikke fordi, jeg ved, om det kan præcis det samme, men jeg tænker, vi kunne lige prøve. Ja. Og hvis man kigger på etiketten, du kan se, vi er ude i noget. Vi er på vej ud i noget cirkus, ikke? Jo, der er langt. Altså det her, det er jo det, jeg ville kalde våbenskjoldsvin, ja, du har valgt. Ja. Altså det er virkelig, det er meget, det er lige nummeret før det med Le Fleff, hvor der er den gule, ja, gule top. Men for så ved man det jeg godt. Jeg kan se, at vi stadigvæk får sulfitter her. Præcis, så det er lidt, så lidt forbudt for nogen. Ja, men fortæl mig, kender du producenten? Nej, jeg kender ikke producenten særlig godt. Jeg har fået det et par gange før, og det bliver også nogle gange lidt, det ville være vidunderligt, hvis man bare havde unlimited budget, når man skulle, ja, købe vin. Men nogle gange kunne det også være rart at have noget vin, som når der kommer mennesker, som måske ikke er kæmpe vinmennesker, ja, så rammer en eller anden balance. Fordi der kan godt gå lidt i, giver det mening at sidde og drikke vin til 1000 kroner, hvis tre om bordet er skide ligeglade, at de skal bare have noget vin. Ja. Så find en eller anden balance der. Så jeg har nogle gange prøvet at finde nogle producenter, som kan lidt af det. Altså kan, ja, lidt begge dele. Ja. Så jeg synes, det er sjovt. Så hvad drikker du selv? Hvad fanden drikker jeg selv? Altså, jeg har først drak jeg kun hvid. Jeg drak nærmest aldrig rød. Okay. Og så rykkede jeg over, så har jeg næsten kun drukket rød i en del år. Og nu er det nok halv. Ja. Nu vil jeg ønske, at jeg havde råd til kun at drikke champagne. Ja, okay. Men ja, det har jeg ikke. Så godt går det ikke. Men det har været, og så har jeg nok været meget påvirket af, at dem, for jeg ved ikke en skid om vin, men jeg har nogle venner, som går rigtig meget op i det, og de boede ovenpå på en af vinimportørerne her i København, som var nogle af dem, der skubbede virkelig på med hele den natur og meget med jura. Så det blev nogle af de der producenter derfra, Labé og Ganeva, der man kunne købe, ja, det også for menneskepenge. Nu er det også blevet både umuligt at købe og skaffe. Ja. Og det er også fantastisk vin. Helt vildt, og det synes jeg jo nemlig kan lidt af, det er noget af det her også kan, men fra et andet område, ja, på en anden måde, men sådan, når det bliver virkelig godt.
Jo, og hvor vinen også er lavet, altså det er virkelig, virkelig kvalitetsvin, der er. Ja, altså, ja, det er ikke sådan, at man sidder og krydser fingrene, når man åbner den og tænker, nej, for den ikke er lang, den kommer sådan slimet ud af flasken eller sådan noget. Ja, det kan altså gå alle veje. Hvad synes du så med det her, hvis man skulle... Vi kigger lige lidt hen over skulderen og kigger på de der våbenskold, de der støvede vine, der står over bag ved os. Ja. Og så drikker vi det her. Ja. Det smager ikke af det samme. Nej, det gør det ikke. Og man kan sige, det er samme bruge, vi er på. Ja, det er Chardonnay. Og det er samme årgang. Nej, den er faktisk nyere. Den er 22. 22. Jeg kan ikke sige det, hvordan vejret var i New Zealand 22. Det er jo formentlig strålende. Ja, det vil jeg tro. Altså, er det ikke altid det? Er det altid det. Ja. Men jeg ved, ham, der har lavet det, har været i Bourgogne, og så var han i Australien. Men er født og opvokset på New Zealand, og han synes, at klimaet i Australien var for varmt. Ja. Og så flyttede han hjem og begyndte at producere i New Zealand på Sydøen, som så åbenbart også er koldere. Igen, det kan være, det er en løgnhistorie, men hellere en løgnhistorie end en kedelig historie. Jeg synes, det her er måske, hvad skal vi sige, det er kortere tid i munden. Altså, det er ligesom, det er der, og så er det væk. Men jeg synes ikke, det sådan smager, altså, apropos etiketten, der er egentlig langt fra etiketten til smagen, synes jeg. Jeg synes ikke, det er fjollet eller skørt. Eller, det synes jeg ikke. Jeg synes, der er en lille smule i næsen, hvor man tænker, hvad er det her? Ja. Men når man får den ind, det lyder som stille sviner, jeg kommer med nu, det er det egentlig ikke. Den er sådan, det jeg egentlig godt kan lide ved den, og som nogle gange kan blive for meget, hvis man sidder og drikker for meget, de her hvide vine, ja, det er, de her de bliver næsten for intense. Altså med tiden, så bliver det... Ja, hvis du sidder og drikker 4 glas af det der, det kan blive voldsomt. Så fylder det meget, ikke? Ja. Da det her, det er sådan lidt mere, måske er det terroiret, jeg mangler i den. Ja. Altså, det mangler lidt, til gengæld så er det læskende og... Det er lidt mere lidt drikkeligt. Der er stadigvæk en ryggrad, en syre i vinen, men den er ikke, det er ikke lige så, den er ikke lige så tung eller sådan intens som den her er. Den er sådan mere pleasing og lidt mere nem at forholde sig til for mig. Ja. Hvilket jeg synes er... Nå, men det er jo gennemsigt forskellige tidspunkter og mennesker og sammenhængen og mad. Og så er det nok, det ved jeg ikke, en tredjedel, fjerdedel af prisen. Det kan er det noget. Det? Okay. Ja. Hvad koster den? 220, tror jeg. Ja, men jeg tror, du overdriver, hvad de koster. De er ikke så dyre. Nej, det er ikke så dyre. Nå, så er det skidt ligegyldigt. Jeg vil bare hælde noget. Nej. Ej, men det er måske dobbelt op, trippel. Ja. Sådan noget, ikke? Jo. Men det er jo det, jeg tror, og det er egentlig også lige så meget for mig selv, det der med, det er også sjovt for mig at prøve at vælge ting uden for old world. Ja. Fordi det har jeg også altid bare tænkt, det skal være forankret, eller så er det lort. Til nøds Italien på en rainy day. Ja. Og det der med, at der er jo producenter rundt omkring, altså jeg ville sgu ikke blive ked af, hvis nogen serverede det her for mig. Nej, det vil jeg ikke. Og det tænker jeg, det kan man måske godt, sine meget vinkyndige venner, så kan man nogle gange prøve at pakke det ind i sølvpapir, og så servere det og sige, kan vi stadig lide det? Altså fordi så bliver det lidt ligesom... Det vil nok til mad kunne komme lidt i beknæb med, at den mangler en lille smule syre, altså lidt mere sådan stringenshed, men det... Kørt til en salat. Kun til tillag. En Caesar salad. Perfekt vin. Jamen det er godt food match, du laver. Det er fordi, jeg bare er virkelig stor fan af Caesar salad. Onkel Siggy. Ja. Samme hus som den sidste hvide. Ja. Som du gerne vil ned og besøge. Ja, egentlig, fordi jeg har smagt en rødvin, de laver, som faktisk er sådan en rimelig basic vin, som jeg bare synes var sat rigtig godt sammen. Den her har jeg heller aldrig smagt, men... Grunden til, at jeg pegede på den, det var fordi, at det var en mark, jeg synes er sjov, i Pomare, der hedder Club Blanc, som jeg har smagt fra en anden producent. Og det vil sige, at markerne kan også godt deles op i forskellige producenter? Ja, det er jo det, de gør. Ja. Altså, det er jo det, fordi at i det, at vi nu er de her tre søskende, der har fået hver sin, så laver vi jo tre forskellige hver forskellige hus. Du bliver gift så med, og det er det, der gør det endnu mere indviklet, du bliver så gift med en anden vinbundens... Datter. Klart. Eller søn. Ja. Det er står frit for dig. Ja. Og så bliver det lige pludselig dit efternavn og hendes efternavn. Så bliver det hele lige pludselig. Og det bliver kun mere og mere skørt. Ja, som årene går. Ja. Det er rigtigt, som man gifter lidt ind i vinfamilier. Det er sådan lidt det gamle kongehus, altså, hvor man lige ringede til en fætter, og vi får lige en anden fra Saksen. Ej, det smager fandme dejligt. Ja. Det skal jeg gerne bede om. Hold op. Jeg ved ikke, hvor meget der er sådan noget her, men det kunne jeg blive bange for. Men det smager godt. Vi kunne klippe det ud, og så sørge for at bare købe det hele selv. Hvor meget er der? Ja, det er godt, at vi skal over det. Find ud af. Hvis vi nu er på køreturen, vi har været i Montrachet. Ja. Vi har kørt til, så har vi været med Zoo. Ja.
Så hvor er vi henne nu? Så er vi stadigvæk på vej op i den tunge ende af det røde Bourgogne. Så vi, ligesom, vi arbejder os opad fra det hvide, ikke? Ja. Og så kommer vi ligesom til de her lidt... Nogle af de her kommuner, som er gode rødvinskommuner, men som ikke er det allertungeste. Det er ikke det helt sidste. Er der steder, hvor de laver begge dele? Ja. Og, det, og man kan sige, du kan også få rødvine fra de hvide områder. Og så har du jo nogle steder lidt længere nede, hvor de også, altså nede i selve rødvinsland, hvor at de så begynder også at lave hvidvin. Og det Alox Corton og sådan noget. Ikke? Men det er vel også fordi, at de forskellige druer har forskellige ligesom, egenskaber, at de kan holde til forskellige ting og reagere forskelligt på sol og varme og frost? Og... Jo, så er det, hvad du planter. Ja. Altså, det, man kan sige, altså Corton Charlemagne for eksempel, den kan man sige, det er jo sådan et lille indhug nede i centralt, det er jo også Grand Cru hvide druer, de producerer der. Ikke? Og den ligger ligesom sådan omgivet af rødvinsland, ikke? Langt væk fra... Det er som fra, ligesom den konservative ø nede sådan i Vestlandskommunen. Ja, det, og det er den er helt særligt kantet, men det er en super eksklusiv vin. Ja. Og smager fantastisk, og tit er der ikke så meget af den. Så det er også bare noget historik og noget kultur, hvad der ligesom har været? Og så er det, og så er det, hvad man har plantet, ikke? Ja. Hvad har man haft af årsager til at plante, hvad man nu planter? Og det kan jo godt være, at der lige pludselig kommer generationer nu med klimaet, der tænker, vi gør noget andet. Altså Pinot Noir er jo svært at have med at gøre, men de har også meget, meget, meget svært ved Chardonnay, fordi især det allerhøjeste og dyreste, den kant, der går op, den side, der går op i Chassagne-Pyrenite, hvor du... Ja, der er nemlig sådan en skråning, det hele går op. Jo højere du kommer derop, så kommer du op til Grand Cru'erne. Ja. Derop er der, hvor de tit bliver udsat for, at der har været super frost om natten i blomstringsperioden, og så om morgenen, så kommer der bare fuld hammer på solen, og så futter hele lortet af. Pis. Jeg har stået dernede en dag og skulle ind og, hvad har det været for en årgang? Der kan jeg huske, at vi stod og var på vej ned i en kælder klokken 7 om morgenen og skulle ned og smage vin, og så kiggede jeg op. Okay, der har altså været nogen på Wen Wine og se, det er nu, det er der, vi kører. Ja. Men der stod vi bare og kiggede op, der dampede det sådan bare op fra Le Morgé-marken. Jeg stod bare og kiggede op, og så sagde jeg til ham, vi jo lige stod op, ikke? Ham vi skulle ned og besøge, så sagde jeg bare, kæft hvor er det smukt. Ja. Og så sagde han bare, det er dollarsedler, der bliver brændt af. Det der, det kan man ikke forholde sig til det. Nej. Ned i kælderen, og så smager vi det. Ja, så finde nogle gamle overgange og være glad. Der tabte de 80% den morgen. 80%. Kan det passe, jeg har set sådan nogle billeder af, at de er ude, og det er jo nok igen de producenter, hvor de prøver at gøre det lidt mere bioagtigt. Men simpelthen at sætte lys op. Ja. Altså fyrfærdslys eller sterillys. Klassisk men som varmer det op luften omkring. Bare for at gøre... Hvis vi er der på, hvor det er nede på 1-2 grader, det handler om. At kulden ikke sætter sig. Og det er særligt det, der sker i blomstringsperioden. Ikke? Klart. Det smager godt, det her. Ja, det smager strålende. Jamen, prøv at vi iler videre til sidste skud i bøssen. Og det ved jeg, det er også et hus, jeg har kastet mig over før. Noget nu forlader vi Côte de Beaune og kommer op i Côte de Nuit. Ja. Så nu er vi turen ved at slutte, ikke? Vi kan lige give en restaurantanbefaling, og det er fordi, jeg ikke har spyttet. Café de Madeleine i Bonn. Ja. Fantastisk. Ja, lige præcis. Hold kæft, de har syge vin på kortet. Ja, sindssygt. Har du været der? Ja, 2 gange. Ja. På 2 dage. Ja. Det var så godt. Nu booker vi bare dagen efter. Helt anden snudskaft på den her. Det er jo som om, nogen har skudt et heksøl af ned i det her glas. Ja, og det her, det vil jeg sige, det er klassisk Côte de Nuit. Det er Nuit Saint-Georges for mig. Det er sådan, det dufter. Ja. Hvis jeg havde alle penge i verden, så købte jeg alt, der var fra Pierre Roque i det område. Og lagde dig ned i det. Du sænkede ned i det. Ja, ja, men det er... Hold kæft, det er sgu mange penge, så. Det er sjovt ved den her producent, og grunden til, at jeg synes, det var sjovt at pege på ham, det var fordi, at hans far, Vincent Girardin, han er sådan en klassisk producent, som er utrolig udbredt, og som... når man siger noget om vin, når man har en udtalelse, som jeg kommer med nu, så gør man jo hele tiden, så er nogen, der er enige, og nogen, der er altså nogen, der bliver sure. Sådan er det. Ja, sådan er det.
Jeg har aldrig synes det var særlig stor vin, han lavede. Nej. Altså, han har haft en masse gode marker, måden han har forvaltet det på, ikke til min smag. Nej. Nu er Sønneke gået i gang. Ja. Og det er bare meget sjovt med det samme. Jeg kender ikke så meget til det. Jan Ristorf op fra Sølerød Kro har på et tidspunkt serveret det for mig, hvor jeg bare tænkte, det kunne jeg virkelig godt lide. Altså den nye, hvor det var sønnen, der havde overtaget. Hvor det var sønnen, der havde overtaget. Ja. Det er ikke fordi, det er sådan vanvittigt, men det smager bare, det er så sjovt at smage det der med, at... Ja, det er sjovt, man kan smage, hvordan winemakers eller dem, der har hvis de producerede søm og skruer, ja. Og det var din far, der havde haft den forretning, og nu var det dig. Ja. Og så lige pludselig, så står man bare og nyder at skrue de der skruer ind. Det er jo egentlig lidt det samme. Ja, præcis. Vi har fået flotte. Ja, det er det samme. Det er, han kan ikke have kylt alle tynderne ud. Han kan ikke, altså på en eller anden måde, så er der noget af den måde, han behandler. Ja, det er vel noget med, hvornår høster man. Det er noget med, hvor længe får det lov at ligge. Det er noget med, hvornår hælder man på flasker. Ja, hvad for et arbejde, du laver i marken. Ja. Hvad for et gær, du bruger. Alle de her ting. Ja. Og det smager bare anderledes. Jo, det er jo sjovt, for jeg har prøvet det med et par andre steder også, hvor man har prøvet et hus, som for nogen har måske været sådan kult, eller det var virkelig stort. Og så overtager et barn, eller ja, en fætter. Og så bliver det lige så godt, men på en anden måde. Men det der med, at det er med det samme grundindhold, det er jo ret vildt, fordi oplever vi jo aldrig ellers med fødevarer i Danmark. Altså det er jo sådan lidt, der er ikke nogen, der har en holdning til fødevarer. På den måde, så kan vi sige, men jeg går altid i Superbrugsen og handler, men det er jo, det kommer alt sammen fra de samme steder, ja, og sådan, ja, ja. Det kunne ikke styre det. Ja, nej. Men hvor det her, det er sådan helt andet, og det er jo stadig bare et naturprodukt, der nogen har stået og trampet på nogle druer. Og apropos trampet på de der druer, så vil jeg sige, de har, ligesom hjemme hos Prior Rock, så er de nok ikke vasket til af dem her. Nej. Fordi man kan virkelig, den har sådan lige en lille beskidt hestepære over sig, ikke? Og man ikke på sådan en helt gakkelak måde. Mm-hmm. Det dufter godt, og det smager godt. Det er helt blødt. Altså, det er noget af det, jeg synes, det kan, når man kommer dertil. Det er, at der er meget, meget lidt modstand i det her vin, når du får det ind i munden. Det ligesom løber bare selv ned. Det der med, når man føler, at det smager lige et glas mere. Ja. Så det er for mig i hvert fald god vin. Så er det, så er det klart, man skal passe på. Ej, dejlig vin. Men også sådan lidt, jeg ved, man kan sige, tungere eller sådan fyldigere vin, end den vi lige prøvede. Lidt med temperaturen. Ja. Vi har jo siddet her. Var det 2020, og det var 2019, den der? Det måtte godt være en lille bitte smule køligere end der. Ja. Da vi satte den herind, var den perfekt. Det kan man jo sige, det er jo også en lille hot tip, eller cold tip til derhjemme, for der er sgu nok mange danskere, der kører en rødvin lidt for varm. Ja, jeg tror, det bliver bedre og bedre, ikke? Ja, det har helt klart ændret sig. Jeg er fra Vestjylland, du er fra Midtjylland. Vestjylland, der stod den nogle gange altså ved komfuren. Det var radiatoren. Ja, præcis. Lige over, der var sådan en hylde over radiatoren. Ja, og det gør nok, at der er mange der ikke drikker så meget vin. De har fået dårlig vin. Yes. Tænk, så kunne de købe helt vildt god vin, helt vildt billigt, og så sætte det op på radiatoren. Det er sindssygt. Og her er vi altså ude igen i Down Under. Ingen barbecue, men bare noget vin. Og når du siger Down Under, er det så vi Australien? Vi er simpelthen i Australien. Vi er Australien. Og det er sjældent, jeg har fået god vin fra Australien. Ja, det har tidsmagt af helvede til. Lidt Chile-agtigt, bare dårligt. Ligesom Chile. Og her igen en producent, som har været udlært i Bourgogne og har lavet Pinot Noir. Ja. Så det på den måde giver det mening i forhold til, hvad vi ellers har været. Vi er måske lige på den kolde side, men det kan du lige få lov der. Det er en producent, som er lidt... Der er ikke super mange flasker. Så nu har vi lige sat os på dem her, hvis nu det var. Altså kan de bare blive solgt. Dufter meget vildt. Ja. Hold da op. Nu må du lige have fået sådan et pjask kernemælk ned oveni. Ja, det har sådan lidt laktisk duft. Det er sjovt også, hvor meget forskel der kan være på, hvordan vinen dufter og hvordan de smager. Også det der, hvis man nogle gange prøver at lade det stå en halv time bare i et glas, og så drikke det igen. Det kan simpelthen være, som om nogen har hældt et andet glas vin op. Og viskositeten i den der helt pjaskede, lidt saftige ovenpå... Ja, sådan mundfølelsen. Har været den der lidt næsten tykke, fortættede... Ja. Hvad er det, man kan ligesom... Pinot Noir bliver brugt, altså ja, mange steder i verden. Ja, for mange steder i verden. Klart. Altså, fordi den er ikke... Den er Og er det fordi, at man tænker, at hvis vi bruger Pinot Noir til vores vin, så kan vi sælge det? Ja,
Ja. Det er fordi, at udtrykket i Pinot Noir er noget, som folk godt kan lide, når det lykkes. Ja, man vil gerne have det. Så, og det vil man gerne opnå. Ja. Problemet med Pinot Noir er, at det er den mest tyndskinnede skrivebordstomat, der findes i vinverdenen. Ikke? Den er sart, og den kan ikke holde til vejret. Og, den kan... og det kræver enormt meget. Ja. Så den er ekstremt bøvlet, så man skal kassere utrolig meget. Og hvis den, går, hvis den ikke bliver lavet på en måde, hvor den lever op til det, den kan, så er den meget banal. Mm. Så mangler den alt det, du har i blandingsvinene, som ellers er noget af det, som man for eksempel kan i Australien. Ja. Den bedste vin i Australien. Den sidste vin, jeg drak fra Australien, inden den her, ja. Det var Penfolds 83. Okay, dejlig gammel vin. Og det er jo sådan et super, altså det er sådan en, der rydder bordet, ja. Vin, ikke? Jeg synes faktisk, det man altid er bange for, når jeg smager sådan noget australsk vin, det er det der med, at det skal blive for varmt. Ja. Det er det her ikke. Nej, det er ikke sådan en marmeladeagtig. Nej. Slet ikke. Men det er sjovt, den har. Hvor er det henne i Australien, ved du det? Ja, det kan jeg fortælle dig. Det er Yarragon Road. Og det postnummeret, det er 3823. Godt. Så ved jeg. Så det var sådan set bare så lidt. Jeg er mest hovedet på sådan noget nord, syd, vest, øst. Ja. Men det tænker det er for lidt. Så nu har du postnummeret. Jeg googler. Ja. Vi får et kort op her, hvor man kan se, hvor det ligger. Ja. Og det bliver perfekt. Hvad siger du selv oven på det andet, du har været igennem? Jeg tror, jeg er mere, allerede nu er den en lille bitte smule mindre, sådan det der mælkede udtryk. Jeg tror, jeg er mere til den her for eksempel, end den sidste, vi drak. Ja. Jeg tror, jeg er mest til Pomaren, men det er fordi, og jeg er også en meget en let rødvindshund. Mm. Og der var helt sikkert nogen, som bare drømmer om, at det er lidt mere spark og lidt mere smag. Og så tror jeg, at den her ligesom ville kilde sig ind imellem. For den er også sådan lidt mere, ja... Ja, det er sjovt, hvorfor let drikkeligt bliver sådan lidt at tale det ned. Det synes jeg egentlig ikke, det er. Men, det kommer ind på, hvad man mener med let drikkeligt. Det der med, at det er læskende, og det er sådan, ja, der, det du det. Har sådan lyst til ja. Det. Og det er noget andet, end når det bliver sådan kvalmt og komplekst ja. Og det tror stort. Jeg, sådan synes jeg lidt, den her for mig. Men det er jo også enormt individuelt. Altså, det er jo lidt ligesom en musikkonkurrence. Sådan, jamen, ja. Det er super, I godt kan lide Drake. Jeg skal ikke høre det. Det kan jeg se, der er cirka 7,6 milliarder andre, der skal. Og det her, hvad kostede det? Den koster 400. Okay. Så altså, det er jo også en dyr australsk vin. Ja, og den vil du egentlig gerne have for dig selv? Jeg overvejer lidt at putte den i kassen nemlig. Nej, ikke have den for mig selv på den måde. Jeg ringer den måske lige ned til Rasmus, inden det her det går live, siger jeg skal have sex for mig selv i hvert fald. Ja. Jeg ved, det er noget, der bliver kørt på... Er det konventionelt? Det ser ikke sådan helt sådan ud, vel? Nej. Det er med sulfitter. Ja. Altså, så... Den er ikke helt stedet. Nej, det er ikke helt his. Men igen er vi ude i det der med label og det hele. Altså, det snyder måske lidt i forhold til, hvor egentlig straighten vin er. Ja. Igen, det er ikke en fjollevin. Nej, det er det ikke. Jeg tror, de kører den på... Jeg kan ikke huske, om det er Ja Tak, der har den simpelthen på vinmenuen. Ja. Lille bitte restaurant i København, man kan besøge, hvis man har lyst. Vidunderligt. Ja. Hvis man kan lide dygtige folk. Ja. Sidst jeg var der lagde jeg mærke til at stikke kontakten lidt skæv. Han var med til at lave vin, eller maden på den restaurant, jeg talte om før, som er nok det sted, jeg har spist mest i 10 år. Ja. Kan det passe, at de har et bageri også, hvor man kan få lidt dårlig service? Det kunne man i gamle dage. Skål. Kæft, det smager godt. Ja. Jamen... Jamen strålende. Godt klar. Det er en stor opgave, det her. Meget demonstrativt, så ringer klokken os ind nu. Ja. Altså, jamen, jeg kunne sammensætte den her kasse på mange forskellige måder. Ja, man kunne sige, at man kunne gå med en hvid kasse, en rød kasse, en samme område kasse. Nu spørger jeg, og igen, du må virkelig bare hugge mig ind, men jeg tror bag på ham her, der stod der også Maso. Ja, det er fordi, at han... han ligger sikkert i Meursault. Altså så selve huset ligger, det vil jeg tro. Men den her vin bliver ikke, altså det er ikke druer derfra. De laver jo så
Nu har jeg aldrig besøgt Vincent Girardin, men jeg ved, at han også laver hvide vine. Så det er typisk, at ligesom du har på Genoux Boulanger, at så har du, huset ligger i en eller anden by. Ja. Og så har de jo marker. Ja, rundt omkring. Man har måske handlet sig til en mark, en stribe. Ja, så det kan man sige, det er ikke noget med, det kan være, at de bor i Meursault, men de laver vine i Puigny og Chassagne og Meursault. Og så kan det godt være, at han har en Meursault mark, der har nok. Ja. Men det har ikke noget med den, der gør. Nej. Altså, der er lidt med begreberne, man også lige skal journalere. Jamen, vi klipper her, og så får vi lavet en udvælgelse. Prøv at høre, vi rykker op til, har jeg lyst til at sige dommerbordet? Du er vant til på en eller anden måde at være dommer. Ej, men jeg tænker, at der er mange, der har mødt dig hernede, men der er også mange, der bare har set dig i fjernsynet. Ja. Fordi du er en form for dommer. En form for dommer, ja. Ja. Og nu skal du være det igen, fordi vi skal have valgt 3 ud af 8 flasker. Ja. Og jeg har en mening. Har du et tema? Har du en ret? Skal vi have, er det 3 rød, 3 hvid? Er det... Jeg elsker temaer, dem, du men jeg har faktisk ikke rigtig helt kunne holde mig i et tema. Godt. Så mit tema lige nu, det er, hvad kunne jeg bedst lide? Ja, det er et perfekt tema. Hvad smagte bedst på dagen? Ja. Og vi ved, det var en røvdårlig dag at smage på. Men alligevel, så hvad brød ligesom igennem lydmuren trods hvad fungerede? Dagen? Klart. Og der vil jeg sige, altså der har jeg har fundet en hvid. Ja, vi har 5 hvide at rode med. Ja, og jeg vil sige... gode spillere, spændende vine. Ja. Men den, der ligesom havde, jeg synes, den, der ligesom tog det gode fra den, og det gode fra den, og det gode fra den, og komprimerede det, det var den her. Godt. Så rykker vi den frem, så rykker vi den her tilbage. Der er ikke noget der. Og vi kan sige igen. Det synes jeg smager godt. Det der, vi er helt enige, det var et vidunderligt glas. Jeg synes, det har den rigtige... tæthed og kompleksitet, og det indsmigrende, man har lyst til at drikke mere af det. Det er Meursault. Det er jo sådan noget, man også sådan skal... Altså, den har... Det er jo lidt... Den er meursusk, men uden at det bliver sådan et... sådan en bamse... vin. Om det er sådan lidt hvidvins Bentley. Folk ved, hvad det er. Jeg sidder godt i den der. Og det er lækkert, og det er måske ikke den hurtigste. Nej. Det er fandme heller ikke den langsomste. Men der er bling. Og det kører. Den har vi med. Det er den hvide. Det var spændende, det her. Ja. Men den er heller ikke mere. Nej, helt fair. Så har vi jo så... vi skal vælge 2 mere. Ja. Fordi vi skal have 3 i en kasse. Og 3 Pinot Noir. 2 fra Frankrig, 1 fra Australien. Ja. Jeg synes, det er 3 gode bud. De kan 3 forskellige ting. Jeg vil sige, niveauet på de 3 røde, for mig, for min smagsnuance, var skideskønt. Ja. Altså, jeg kunne drikke alle 3 uden at blive sur på nogen. Jeg har det på samme måde. Jeg synes faktisk... niveauet på de røde var super højt. Jeg synes, altså nu havde jeg jo selv peget på nogle af dem, og du havde taget en med. Ja. Og det var mere for lige at sparke sådan en Roberto Carlos skruebold. Præcis. Ja. Og det skal man altid passe på med sådan noget, ikke? Det. Så derfor så tager jeg selvfølgelig Club Blanc. Godt. En mark, jeg elsker. Og sådan virkelig synes, det kan bare noget. Det smager godt. Ja. Samme producent, og det ville jeg jo elske at have haft en mere for at lave tema. Det var for, også for min sådan, altså OCD ville det være så lækkert, at det var 3 det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Men så kan vi stadigvæk nå at lave det til en Bourgogne-kasse. Ja. Det gør vi ikke. Det gør vi heller ikke. Det gør vi ikke, fordi at, dit indspark, det kommer til at slå Pierre Girardin på dagen. Sønden på dagen, men det er måske Wen Wine, der gør det. Det var ikke dagen. Der taber han. Ja, men hvis vi havde ventet til midnat. Det var spændende, og jeg kendte det ikke, og jeg synes, det var sådan... Det kunne noget. Dejligt. Det vil jeg købe noget af. Jamen prøv at høre, vi... Jeg køber selv kassen. Vi slår os løs. Det er de her 3. Så har man en hvid, en rød, som er sådan rimelig let i det, og så måske en lidt tungere. Jeg tror faktisk, jeg ville gøre det sådan der, hvis det var mig, du spurgte. Så hvis du skulle køre en rækkefølge, så ville du gøre det sådan der? Ja, så ville jeg gøre det sådan der. Og den kan man lave på mange måder, fordi man kan jo starte den herfra der, men man kan også gøre sådan der, og så starte den derfra og gå den vej. Det er sådan lidt efter... Hvis jeg skulle smage dem, så tror jeg, jeg ville smage dem sådan der. Slut med hvidvin? Det vil være altså, sprit forbudt sådan altså, for de fleste af os. Jamen det er fordi, at det her er jo en kraftigere drue end det her. Ja. Pinot er jo en mildere drue end det der. Klar. Men man tænker, fordi det er en rødvin, så skal den komme til sidst. Ja, præcis. Nå, det er jo sådan, vi er jo oprørt med. Vi sparker rødvin af til sidst. 3 retter. Ja. Og så træffer vi til sidst, ikke? Det er det. Vidunderligt. Prøv, tusind tak.
Vi slår os løs. Tak for besøget. Der er heldigvis lidt slatter, og der er 4 minutter til, at jeg skal hente mit barn. Vi skal have fart på. Vi laver en kasse med de her tre. Ja, fedt. Strålende. Tak. Fornøjelse.